Den seneste uge har vi set fornyet optimisme på de finansielle markeder. Aktiemarkedet var ellers hårdt presset i starten af april, efter USA varslede nye toldsatser, der var overraskende høje. Men nu er der tegn på en vis forhandlingsvilje mellem USA og omverdenen, og det giver håb om, at handelskrigen ikke bliver helt så hård som frygtet. Markedet for amerikanske statsobligationer er blevet mere stabilt, og det samme gælder dollaren. Samtidig er renteniveauet faldet lidt igen, og det løfter afkastet på obligationsmarkederne. På aktiesiden har vi set en stigning i det amerikanske S&P 500-indeks på næsten 15% fra bunden. Det samme gælder det danske C25-indeks. Globalt set er aktieafkastet stadig nede ca. 10% i år, men det kommer altså efter et afkast på næsten 50% i 2023 og 2024 tilsammen. Lige nu er finansmarkedet fuldkommen zoomet ind på nyheder om handelspolitik. Men også andre faktorer er værd at holde øje med. Det bliver super vigtigt at følge de økonomiske data fra USA, Europa og Kina. Hvor meget holder forbrugerne igen? Og er der opsigelser på vej i virksomhederne? Modsat andre regner vi ikke med, at der venter recession eller stagflation forude. Og det skal tallene meget gerne bekræfte os i den kommende tid. Får vi ret, bliver fundamentet nu lagt til nye positive afkast på aktier og obligationer.